I den her video, den skal vi kigge på vandets kredsløb. Og vi starter lige med en lille tegning. Det er en tegning, der viser, hvordan det er, vandet bevæger sig. Det første, jeg tegner her, det er en sky. Og fra den her sky her, der kommer der regn. Det oplever vi tit. Så går vi videre. Jeg laver en pil her. Og nu tegner jeg så hernede ved det her total her. Det er den anden ting, der sker. Det er så, når vandet det så kommer ned, så rammer det jo jorden. Og det er lige et jordlag, jeg tegner her nedenunder. Der tegner et andet jordlag. Og måske skal jeg lige have noget græs her på toppen. Men så kommer vandet ned, og det siver ned gennem jorden og kommer ned i grundvandet. Derfor grundvandet, der løber det måske ud i havet, eller det kan også være, at det bliver brudt op, og vi bruger det i vores vandhane osv. Men om ikke andet, så rigtig meget af det her vand her, det ender ude i havet. Nå, så har vi så, nu tegner jeg en sol herover. Og den her sol her, den er nemlig med til at få vandet til at bevæge sig. Det her, det er måske havet eller en sø, og herfra fordamper vandet, når det bliver varmet op. Det stiger simpelthen til vejrs. Og hvis jeg så lige prøver at tegne en pil videre her, så rører vi op til det sidste punkt. Det er så punkt 4. Og heroppe der tegner jeg nogle flere skyer. For det er nogle af de skyer, der bliver dannet, når vandet det fordamper. Der bliver altså dannet skyer. Man kan se to skyer her. De bliver så senere til sådan nogle store skyer, som den der over et-tallet, der giver regn igen. Og lad os lige prøve at se det her på en lidt anden måde. Her har jeg tegnet et landskab. Til venstre har vi havet, og til højre har vi land. Nu stiger, I kan se, solen har fået den oppe i venstre hjørne. Og det her, der sker nu, har det kommet til at ske nogle gange, så jeg forklarer bare, mens det sker. Men altså, vi har solen oppe i venstre hjørne, og solen får nu vandet til at fordampe. Og der bliver så dannet en sky, der svæver ind over land. Der kommer altså noget vind og skubber skyen ind over land. Ind over land, der den her sky efterhånden bliver så stor og tung, at det begynder at regne. I kan se, det bliver en tordensky, der kommer også et lyn fra den, det kan I se her. Det regner, og vandet, det noget af det ryger ned i den sø, der er der. Noget af det bliver suget op af træerne, og andet ryger ned til grundvandet. Det er det, vi kan se helt nede, den blå linje nede i bunden. Og derfra kan I så se, at det ryger ud i havet igen. Når det kommer ud i havet, så gentager det sig. Det er også derfor, den her video hele tiden gentager sig. Det er simpelthen fordi, at det igen fordamper, bliver til en sky, bliver til nedbør og ryger ud i havet. Så det her, det er altså det, vi kalder for vandets kredsløb.